præcis. Lige mig. Super dejligt godt se. Det, der sker lige om et øjeblik, det er, at jeg tæller fra 1 til 3. På tallet 3, vil du kunne åbne øjnene. Og du vil være mega klar til at fortælle, hvad du hedder, fordi du er bare fuldstændig spændt op til det her. Det, der bare lige sker, det er, at når jeg kommer hen og tager din hånd, og holder dig i hånden, og siger hej med dig, så bliver du smask forelsket i det. Fordi alt det, du beundrer, det ser du i mine øjne, og det er som om, øj, jeg bliver nødt til at holde fast i ham her, fordi hold da op, det er helt vildt fantastisk. Det er skide godt, du kan mærke, hvordan amorin det flyver igennem din krop. Du bliver så glad og så varm indeni. Du må ikke røre, bide, slå, sparke eller noget som helst. Du må kun holde min hånd, ikke andet. Det, der så bare sker, det er, hvis jeg slipper dig og giver en af de andre piger hånd. Hvis du kunne slå ihjel, eller slå ihjel med øjnene, så gør du det. Fordi det hedder nemlig ikke i orden. Og står han, eller hende der, hun rører ham, min. Det hedder nemlig ikke i orden. Så bliver du det mest olme menneske, der findes. Du bliver sur og vred, og du kan slå ihjel med øjnene. Og når jeg ikke tæller 5-3, fortæller dig 3, vil du gå åbne øjnene, og du ved, hvad der sker, når jeg kommer og giver dig hånd og spørger, hvad du hedder, og siger, hej med dig. Det føles godt. 1, 2, 3, åbne øjnene, sæt dig op i stolen, sæt dig tilbage, og så skal vi lige få dig her. Giv mig lige en lille hånd her. Sådan, ja. Tak. Det var noget, der er hjemme. Nej. Se, jeg skal lige rundt og snakke med de andre også. Er det okay? Ja, det er godt. Tak. Hej. Hej med dig. Hej. Hvad hedder du? Sofie. Anne-Sophie. Hej, Anne-Sophie. Det er bare bare stedet. Kender du den, der sidder sådan her? Så føles det om, der kravler 1000 myrer op i bokseshortsene på dig.
og begynder at kravle hele vejen rundt derinde, du ved, hvordan det rigtig signerer kilder. Jo mere jeg klemmer den hånd, jo mere jeg ryster den, desto mere klør det bare derinde. Til sidst må du give efter, så må du give det en ordentlig kløntur, og det er mega pinligt, det ved du. Men du bliver nødt til, så meget klør det, det bliver helt fantastisk der. På tal af tre åbner jeg alle sammen øjne på 1, 2, 3, sådan er hej med jer, kigger op en gang. Yes.
pjevs. Hver eneste gang, du hører, jeg siger ordet pjevs, så får det bare så dejligt, man. Så tænker du bare på en kæmpe toast i derude. Og så rejser du måske nærmest og siger, hey, det er mit navn. Men skal du høre det der ord der, det der navn der, pjevs. Det er jo, oh, ja, det hører så godt. Ej, det er sgu næsten sådan en sag, sådan, sådan der kigger en gang. Så det var Trisha. Prøv lige at kigge ned i løbet, der sidder bare...
3 på tallet 3. Hver eneste gang jeg siger ordet hypnose, så er det det sjoveste, I nogensinde har hørt. Hvis jeg står med ryggen til jer, og I hører ordet hypnose, så er det det skæbeste, det sjoveste, det mest vanvittige, I nogensinde har hørt. Hvis jeg vender mig om og kigger på jer, så er det i hvert fald ikke jer, der har gjort noget. Det må være de andre, det må være de andre. Det er slet ikke dig, så peger du på en af de andre. Men hvis jeg vender ryggen til jer og siger ordet hypnose, så er det det skæbeste, du nogensinde har hørt. Som om en eksplosion af latter og fnis, der kommer ned fra maven, at det bliver fuldstændig svært at holde spænd, og først der er en, der smiler og griner op, så kommer resten af det hele til sig selv. Og I vil pege på, at det er ikke for dig, der starter. Vi er klar på 1, 2, 3, sæt jer op alle sammen, sådan her, sæt jer op alle sammen. Se, godt gået til videre. Vi skal lige noget, jeg skal lige snakke med publikum, indtil jeg sidder her, inden vi går rigtig i gang. Okay, fint nok med jer. Lover jeg sidde stille? Alle sammen. Trisha, sidde stille. Hvad er han hedder? Men det er vigtigt, at I skal lige opføre ordentligt, I skal sidde stille, for det er vigtigt, at I er meget stille, så den er nok lige lige efter her også. Hygger I altid videre? Er det spændende, er det sjovt? Det, der er lidt specielt, når man arbejder med noget så mærkeligt som hypnose, det er, at der sker nogle mærkelige ting med folk. Der kommer til at ske nogle mærkelige ting, inden der sker. Hey. Hvad sker der? Hvor vil vi ikke lige, når vi skulle sidde og slappe af? Det er 10 stille. Og dig? Okay. Hypnose kan man lave over hele verden, og... Seriøst? Prøv at lave, hvad sker der? Det er den sidste gang, ikke? For det er vigtigt, at du får det med. Trance er det samme som hypnose. Okay. Grunden til, at jeg griner det, fordi jeg ved, at han nu ved, at han hedder Pjekus. Det er så meget. Okay, prøv at se her. Hvis I lige kigger på hånden heroppe alle sammen, det der sker næste gang, når jeg vender ryggen til, det er, at jeg har et kæmpe hul i bukserne, det kan I alle sammen se. Der er kæmpe hul, der er bare udsigt til baller, og så noget, der hænger ned foran, det er noget værre, noget. Det er kun, når jeg vender ryggen til. En af jer vil have en stændighed til at komme op og sige det til mig, fordi det er nemlig pinligt, og I ser det alle sammen, og det er pænt disgusting, det er. Så jeg skal fortælle dem noget, jeg se, når man arbejder med de her ting, som jeg har nogen, der arbejder med, så skal man tage nogle hensyn og noget andet. Okay. Og det der er en hånd på sæden. Så er det lidt tæt. Det man sådan gør, det er, at jeg siger, har jeg hullet med bukser? Jeg ringer over hullet med bukser. Har du bukser? Bare kan jeg hullet med bukser. Okay, tak. Jeg måske godt lide lidt, kan man sige. Nu trækker jeg lige ned, så. Så kig på min hånd her. Så næste gang, jeg vender ryggen til, og jeg har hullet bukserne, jeg hører den eller så ved I, den sidder ved siden af hullet, og det lukker forfærdeligt, forfærdeligt. Hvis I brækker på 9'er, så den er på 8'er. Prøv at kigge her engang. Det er sgu ret godt, at han lige fortælle det, det var det. Se, det jeg gerne vil fortælle jer også, det er... Er du okay der? Fordi hvis du kommer igen, så bliver det lidt værre. Seriøst, hvem sidder og skriver? Hvem sidder og skriver? Er det hende igen nu? Er det dig? Er du sikker? Er der nogen her, der vil tage jern for den her gigantiske lortegrund, der lugter i ham, hvad jeg vil lede nærmest lidt? Er det hende? Har jeg sådan på dig? Hvad sker der? Okay, prøv at kigge her. Kig på min finger. Det, der sker næste gang, I hører den lyd, så ved I, det er jeg selv, der har stået på den. Problemet er bare, at der røg lidt med ud, og det er mega billigt. Så hvis man rejser sig op og sætter sig ned, så er det over det hele. Det er fuldstændig forfærdeligt. Hvis man
Hvem var det? Du spørger mig. Hvordan? Hvordan? Vi har meget simpelt råd at finde ud af, fordi det lugter edder af mig, som om, at det er Lavon og Lebrun, det er også. Jeg vil gerne lige bede alle sammen at rejse op. Bare lige rejse op en gang. Sådan der, bare lige rejse op en gang. Ja, jeg bliver nødt til at rejse op. Op og stå, ellers så ved jeg, hvem det er. Så ved jeg, hvem det er. Og det der bare lige sker, det er, at når jeg bevæger min hånd hen mod jer, så bliver skubbet hårdt ned i stolen, og så kan I virkelig mærke det. Sådan der, lige præcis. Kæves? Knap så entusiastisk denne her gang. Nej, det er også lige nok. Se her, vi skal lige lave noget simpelt noget. Vi skal lige kigge her for mig en gang. Der kommer så ovenfor, lige om at kigge her. Træk det ned og kommer tilbage og går ned dybt tungt, så sov sådan helt meget ned. Så jeg holder langt, så jeg sidder med stolen. Sådan der. Hele vejen ned, dybere. Se, når der sker noget, hvis jeg tæller fra 1 til 3 på tallet 3, så har I opfundet et helt nyt sprog, som I forstår, alle jer, der sidder her. Jeg forstår det også, punkt nogen forfatter ikke en brik. Og når en af de andre siger noget, så ved I, at alt, hvad de siger, det er løgn. Det passer ikke. Det er en påstand. Det er noget, vi finder på, og det er ikke okay. Fordi vi skal have publikum til at stille nogle simple spørgsmål. Og I har alle sammen det rigtige svar. Prøv at mærke ind i. I har de gyldne klumper her, skulle jeg sige. I har alle the golden nuggets. Det er jer, der har det perfekte svar. Det er jer, der har indsigten. Så hvis en af de andre får lov til at svare, så vil I med det samme begynde at skille dem ud, for det edder af med løgn, det de siger. Og det gør I på jeres helt nye sprog. Det var godt, det lyder som et russisk kinesisk eller noget helt andet, tredje, fjerde. Men I forstår alt sammen, hvad hinanden siger, og I kan edder af med svine hinanden til på det sprog der. Og det kommer som skidt for en spædekal, men det går stærkt. Sådan er det. Men når I snakker med mig, så er I søde og flink, og I tager imod spørgsmålene, og I vil rigtig gerne svare på alle spørgsmålene selv. Mærk det her nye sprog, tænk det. I forstår det. Det kører det hele på tallet. Tre åbne øjne er fuldstændig klar til at få spørgsmål ud fra publikum på 1, 2. Tak op øjnene sådan alle sammen, sådan med, hey, hej publikum, giv lige hinanden en hånd der, sådan der, så lige sådan der. Det her, det er mit panel. De kommer langvejs fra, det kan jeg godt sige. Jeg ved faktisk ikke helt hvor, men de kommer langvejs fra. Er nogen af jer, der lige vil sige hej på jeres fantastiske sprog? Hvem er jeres hjerne? Singa. Hvad siger du? Singa. Okay, ja. Hvad er det? Alba. Okay, ja. Ja. Det lyder mere som kævs. Hvad siger du? Ja, hvor du... Alright, okay. Se, jeg ved, at nogle af jer publikum, og I har måske forberedt nogle spørgsmål. Må jeg lige få et spørgsmål fra publikum, vi kan stille videre til det fantastiske panel, ja? Hvor gammel kan en rev blive? Det var et nemlig spørgsmål. Hvem kan svare på, hvor gammel kan en rev blive? Yep, okay. Ja, okay, vi får svaret her. Og du kan bare! Ja, nu sætter. Og pænker du? Hvad siger du? Er der uenighed? Ja, men... Jeg skal høre jer sammen. Er det løgn, det hun siger? Ja, ja, ja. Og prøv at sige svaret igen. Hvad var det? Og kan du tage bare Hvad så det? Er du uenig? Hvad siger du? Okay, jeg har et sidste spørgsmål til jer.
For det er et spørgsmål, jeg stiller. Strikker hun lige nu ret, eller hvad? Rød. Rød. Okay. Hvem er der? Hvem er? Nå, hun hækler. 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 Okay, ja. Anna, hvad siger du? Rebrabra. Må man godt kalde andre folk det? Rebrabra. Er det også det forkerte drik, men? Nå, hun kan godt være forkert. Hun gør det rigtigt. Men hun er en. Det er bare okay, så. Yes. Ja, vi tager den lige. Og mens det hele foregår i slow motion, så må man godt lige drop fingeren til de andre, og lige gestikulere et eller andet, når man synes om dem, og måske lige skubbe dem en lille smule, indtil jeg siger, og så løber man videre, så går det nemlig rigtig stærkt. Og uanset hvor hurtigt hesten løber, så er det som om stolen I sidder på, den bliver stående på samme sted, men det går eddernærmest stærkt, og I ved, I har verdens hurtigste hest, og I er verdens bedste rytter. Og jeres hest hedder noget vanvittigt fantastisk, og den spiser noget mega magisk noget, sådan er det. Så på tallet 3 åbner øjnene, så ved I bare, I er vinderen af hestevedløbet. Så på tallet 3, den vinderen frem på 1, 2, 3 åbner øjnene, og så lige klap jeres heste i gang, og lige sørger for, at den får det sidste mad og sådan noget der, og sådan der. Hvis I ikke det, så skal tage det, hvis I kigger ud af her, så er der 2 km og 3 forhængninger undervejs, 3 km hen, den sidste, der er en voldgrav bagved. Når jeg siger hop, så ved I, så hopper jeg ud over de her ting, og så får man automatisk. Jeg skal bare lige høre, inden vi går i gang. Hvem vinder? Hvem vinder? Hvad? Okay. Du vinder ikke, eller hvad? Er du kommet for at vinde? Nå, hvem vinder? Nå, okay. Mange grund til at lige at gøre opmærksom på sig selv. Det er også sjovt. Hey, man må ikke skubbe, hvem man er i luften. Du bliver disset, så en af hestene her har et vindernavn. Hvem er der har vindernavnet til hesten? Okay, du er hurtigt. Hvad hedder din hest? Lynil. Lynil. Ja, hvad din hedder i stedet? Speedy Gonzales. Ja, og din? Hvad hedder din drøs? Hvad hedder din hest? Dumme. Selvfølgelig gør det. Hvad hedder din? Pjævs nummer 2. Se, hvad tog jeg. Hvad hedder din? Adrian. Hvad hedder din hest? El Tempo Gigante. El Tempo Gigante? Remo. Hvad hedder din? Fars Rime. Se, jeg ved, to af jer gerne vil afsløre det her meget, meget, meget mærkeligt giver jeres hest at spise, men det er det, der får den til at vinde. Hvem er det, der gerne vil afsløre, hvad jeres hest får at spise? Fart strik, hvad er den for? Softice. Og hvad er din hest, den får at spise? Lykkepiller. Hvad er den skladeste hest? Det er helt vildt fantastisk. Se, vi skal være klar til noget lige her med øjeblik. Det, jeg gerne vil bede jer om, det er, at for det første, så gælder det om at ride hurtigt. Mens man løber på jorden, må man ikke skubbe til hinanden, det er kun mens man er i luften. Der er 3 hop undervejs. Jeg skal bare lige høre først. Publikum, er I klar? Ja! Er I klar? Ja! Fart Stine? Ja! Har du fået softdags? Sådan nok, mand. Så synes jeg bare, at vi bliver klar sådan der, og vi bliver klar. Og så løber vi ned ad, og så kommer vi ned ad, så kommer vi hurtigt, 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 hurtigt. Og lad bare sidde hesten der, og skubbe ind til de andre, og bare komme ned på fuld fart, det er alt, vi kan. Sådan der. Hurtigt, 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 hurtigt. Og nu kommer første forhandling. Der er slow motion. Og så fortsætter vi ned ad, løber hurtigt, hurtigt, hurtigt. Og kommer jeg bare på det. Så der kommer næste forhandling, der kommer tættere og tættere på, og spørger, at de kommer hurtigt, at de skal være hurtigt. Og så fortsætter vi noget hurtigt, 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 og den sidste forhængning op, den sidste udgang,
mig at vide, hvem vandt. Du vandt noget. Du vandt. Du kom først. Eller du kom først. Se, heldigvis så er det sådan, at jeg har taget min teknikmand med. Han står herovre. Han har styr på alle billederne. Og han holder en OB-vogn ude foran, som har filmet det hele. Så Mark, jeg vil gerne bede dig at fortælle, eller bede dem om at komme med svaret til mig, så jeg får det med nødsnak. Jeg vil gerne vide, hvem vinderen er. Kommer lige imens. Er det ikke spændende, publikum, at se, hvem tror I? Hvem er det? I ved jo godt, hvis ikke man har vundet den her, bliver man nødvendig ked af det, ikke? Det er noget skidt. Jeg har øvet det hele livet, det ved jeg. Og svaret, det kommer her, ja. Og blik, yes. Fantastisk. Jeg kan udnævne en vinder. Vinderen der, Trisha. Trisha, kom med her med gang. Både din mor, ja. Og hvad man kalder det, vi sidder her med? Og se, det som vi så, nu skal lige være stille her, men så kom ikke med til næste medløb, så bliver bare. Ja. Se, det er, at du går helt fantastisk. Nu skal I følge med her, andre her. I skal lige følge med her. På det sidste hop, der gjorde du noget helt fantastisk. Det var der, knepet ved var. Jeg kunne godt tænke mig, at du lige viser det langsomt gengivelse, men det var, at du gjorde på det sidste hop, hvor du skubbede den ene af modstanderne væk, og du bare forklarede den fuldstændig. Og hvis jeg lige viser den en gang her, så lad du ud. Så lad jeg bare skubbe. Ja, og du kigger til begge sider. Nede der. Ja. Og nu kommer der en bagfra, som du skubber væk. Ja, sådan er lige præcis. Sådan. Ja. Skifter banen også åbenbart. Ja, det er godt. Okay, sådan, så er det også det, tror jeg, Henrik. Se. Ja, du er kommet. Jeg bliver nødt til at komme med en lille rettelse. Der er sket en fejl ude for kontrolrummet. Det var ikke vinderen, de nævnte først, det var faktisk taberen. Så du kom sidst. Du så sådan der. Der er en ny vinder. Og jeg ved, at vinderen nu bliver helt vildt glad. Og kalder de andre tabere, for de taber de virkelig er. Fordi den rigtige vinder er der! Flotteste kvindekonkurrence. Så selv den, der sidder heroppe, så ved han, at han ikke er en kvinde, vil være den mest feminine kvinde på scenen, eller hvad. Meget mere feminine end de andre.
fordi han er smuk, og han kan det hele. Det første, vi skal, det er, at vi skal have taget et lille billede, og jeg har en fotograf med. Og fotografen, han kan tage et par billeder af os. Det, der bare lige er, det er, at fotografen er verdens dyreste fotograf, så vi har kun råd til ét billede, så det er vigtigt, at I smiler på billedet. Først, når I lige vågner op, når jeg tæller 5-3 vågner op, så kan I lige få lov at vise jeres små moves til publikum. I må ikke skubbe, bide, slå, rive, spark eller noget som helst med hinanden, men I kan lige få lov at gå frem og lige lave det lille med hoften, I kan, eller med skulderen, det der, det der lækre lille move, I har, som binder alles hjerter herinde, ikke? Og når jeg siger, jeg vil lige se jer smile, så har I det mest perfekte, flotte smil af alle. Og den, der får det flotteste smil, og den publikum stemmer på, vinder 1 million kroner. 1 million kroner. Kontant. Lige med det samme. Det, der bare sker, det er, når jeg tæller ned og siger 3, 2, 1 smil, så vil jeres krop og jeres ansigt lave verdens grimmeste ansigt i minimum 10 sekunder. Og det ved I bagefter, det er mega fint. Og det er mega ærgerligt. Jeg har kun et forsøg, men I kan sagtens smile. Hvis I siger smil, så smiler I så dejligt, så flot, så fantastisk. Siger 3, 2, 1, smil, så er det grimmeste, vi nogensinde har set. Okay. Det lyder som en lille hund, du ser det på. Okay. Tag dig 3 ved gode øjnene, og så er I klar til modelkonkurrencen. Vi er allerede der, vise publikum noget, og lige få øjenkontakt. Hvis I er piger heroppe, lige få øjenkontakt med drengene. Sådan, hey, hvad er sådan der, ikke? Og hvis man er den mest feminine pige på scenen, eller kvinde, så vil jeg også gerne have øjenkontakt med drengene og sige, hey, hvad er sådan? Så sådan er det jo. 1, 2, 3, og øjne, giv mig lige en kæmpe hånd. Det er fantastisk, at finde verdens første. Og allerede nu vil jeg rejse op og lige vise et små hus, så vi kommer til mig en række en gang, og lige så får det hele med, så stiller jeg ud til siden af det. Det handler om at lige at vise jer rigtig godt frem. I må også gerne bare vise jeres bedste smil, og kom med det er også fantastisk. Ja. I kan også bare blive siddende bag, og bare smile, hvis det er. Ja. Og se, når jeg tæller fra 3 til 1, så fortæller jeg, så viser jeg lige det der magiske move, vi har lært. Det der, der kan vinde hele publikum, ikke? Så viser jeg det der move. Og hvis ikke det er frækt nok, så gør vi det en gang til, så må I gøre det lidt frækker, fordi er publikum, skal vi have noget, der er lidt frækt? Nej, skal vi have noget, der er lidt frækt? Okay. 3, 2, 1, vis det. Okay. Jeg skal føde med mit snorbord. Okay. Skal det være frækker end det? Ja. Okay, så skal vi gøre det en gang til, så skal jeg altså lige hjælpe ham. 3, 2, 1. Sådan. Ja. Alright. Fint, vi stiller lige op på en række her. Se, jeg vil gerne bede jer om at rejse op og så stille her ved siden af hjørnet. Vi skal tage et billede. Vi skal tage et billede af fotograf, dyre fotograf og satan, hvor er dyre, mand. Kunne du bare tage et pænt og skort på, skulle jeg sige. Se. Er du klar til at tage på billedet? Okay. Jeg vil gerne have, at I stiller mig sammen, så I, hvis I alle sammen står her bag mig, jeg er jo ligesom konferentier, så jeg gør sådan her. Og må jeg lige se jer smile, søn alle sammen? Smile. Åh, oh. Nej. Ja. Fantastisk. Prøv at se, nu kommer han. Fotograf, er du klar? Er I klar? 3, 2, 1, smil! Sådan der. Ja. Fantastisk, og sådan der. Man. What? Hvad siger du? Jeg ved det ikke. Hvad skal jeg med det her? Ah, okay, må du prøve at tage det derovre fra, så. Prøv at tage et billede derovre fra. Så går vi en gang til Apple, så kan vi lave en ommer? Et. Må lige se, at jeg smiler sådan sammen. Nu skal I give den fuld gas, fordi vi har kun én chance tilbage. Er du klar? 3, 2, 1, smil! Jeg lige synes, at jeg selv er lidt over, så man ikke er sådan forfærdelig. Simpelthen forfærdelig. Prøv at gøre sådan alle sammen, jeg sådan her, holdt ud i luften. Det kommer til at ske meget, det er noget helt specielt, det er, når man mærker, at der bliver reddet flået, eller bare væk på den eller anden måde, så går ned den dybeste trangstand. Så, dybt ned i luften. Sådan er fantastisk. Ja. Pianos. Se, lige med øjeblik, så sker der faktisk noget helt andet. Det, der sker med øjeblik, det er, at når jeg tæller 5-3 og spørger, har I nogensinde danset? Så vi nægter. I har aldrig nogensinde danset, fordi det er simpelthen noget fisk, det er kæft man ikke, og det er nærmest ulækkert, og fy for fanden, hvis nogen der danser, så må der være publikum, fordi sådan nogle er de. Men I kunne aldrig finde på at danse, når I siger, burde danse, så vi nægter, I nogensinde har det. Det der bare lige sker, det er, at når I pludselig hører noget musik komme ud af højtaleren, er sådan noget rytmisk musik, ikke det der spiller nu, men rigtig rytmisk musik, så kan kroppen ikke lade være med at begynde at danse. Og det er ikke sådan noget fint fornemt dans.
det står meget lidt aggressivt, mærkeligt, robotisk-agtigt noget. Meget mystisk dansk. Og men så har man hørt et par strofer eller noget andet, et par, beats der, så kan kroppen simpelthen ikke være, man begynder at rejse sig og begynder at lave noget mærkeligt dansk, fordi det føles så fantastisk befriende. Lige indtil det øjeblik, at musikken den slukker igen. Når musikken slukker, så kan du skynde dig selv noget, jeg har aldrig danset. Jeg har aldrig fundet på det, jeg har ikke gjort det. Det er det mest pinlige, der vinder til hele verden, og sådan det er simpelthen bare. Så jeg til dig, til tager 3, vi kan åbne øjnene og være fuldstændig klar på at benægte at danse ind til musikken, der lyder. På 1, på 2, på 3, så er der åbne øjnene i gang, sådan, så skal jeg lige høre. Publikum, gå ind til fester og hygge jer og danser en gang med. Ja, sådan, ja, fedt nok. Og det gør I selvfølgelig også. Danser. Dybt
ned, som hvis jeg var hen og hive i armen, hvis I sov, så måtte det være vildeste, jeg oplevede på loftet. Så er der helt meget helt stedet. Det har jeg jo ikke. Pjeps. Ja, så. Se, skal vi skrue lidt op for varmen og for det kinky? Ja. Okay. Nå, men I skal bare sige nej til dig, vil jeg. Okay. For alle jer, der sidder her foran på stolene, I deltager kun i det omfang, I føler, der er rigtigt på det næste her. Fordi det, der sker, det er, at her foran på gulvet er der en lille knap. Når jeg trykker på den knap, og den siger... Den der vibrator der... Så kilder det helt vildt derinde i kroppen, hvor det bare gør godt. På sådan en måde, du synes, det er okay at gøre lige her, fordi det kilder, man prøver at holde træning, det kilder, og det føles rart. Og hvis man blev spurgt, men kunne du tænke dig at trykke på knappen, så kunne det faktisk være ret fedt. Og især for den, der nogle gange ved, han hedder Pjevs, han kan mærke, at han giver den fuld gas. Det er så fedt. Det er så fedt. Og hvis nu, man skruer op, vi starter med at holde ned på 1, hvis man skruer op på 10, lyder sådan, så er den meget vildere, så kilder der meget mere, det føles super fedt lige præcis der. Så på tallet 3, klar, der sker noget her for, når jeg hører den lyd. Eller så kører den bare på fuld smæk, og så kilder det alle de rigtige steder. 1, 2, 3, open mind, og sådan der set, så har jeg en lille gave til jer. Jeg skal lige fortælle dem her ude noget og sådan noget. Og nu kan man tænke, åh, det bliver en lille smule... Den her parti, du står på den. Jeg bruger trykken. Ja, jeg kan godt tage. En gang til. Se, næste gang, så trykker på den tre gange, så kommer det vildeste, så kan man ikke holde tilbage. Til at trykke på den, og I mærker den, når vi bare tager høre lyden, så går jeg ned i den dybeste trance, og sådan sådan. Sådan der. Sådan der. Se, om et øjeblik, så tæller jeg fra 1 til 3. På tallet 3 vil I kunne rejse jer op og være, eller bare faktisk blive siddende i stolene, sæt jer op i stolene og være fuldstændig friske og klare i jeres hoveder. Og når jeg siger fedt hypnoseshow og publikum klapper, så aner I ikke, hvad der er sket. Fordi hvis I kigger på klokken, så er den 19.30. Uanset hvilken type klokke I kigger på, så er den kun 19.30. Der er ingenting sket. I har lige sat jer, og jeg bliver ved med at påstå, at der er hypnose. I vil nægte til hver en tid. I har aldrig nogensinde været hypnose. I virkeligheden tror jeg derimod, at det er mig, der inspirerer sig. Og jeg er fuldstændig gang i lovet, at jeg kan påstå sådan noget. Og så kan det være, at I lige får et program med på vejen også. Og alt er fuldstændig væk fra jeres... fra jeres oplevelser og fra jeres sidste 2 timer, indtil jeg siger ordet trance. Når jeg siger ordet trance og laver den her lyd samtidig med, så kan I huske hver eneste lille bitte detalje, der er sket, og så vil I have det fantastisk dejligt godt. Så vi tager 3 ved kåben øjne, I har aldrig været hypnose, det findes ikke overhovedet på nogen som helst måde. I har aldrig været der, I tror ikke på det, klokken 19.30. På 1, 2, 3 åben øjne alle sammen, giv dem en kæmpe hånd her! Den er 21.28, der er gået næsten 2 timer. 19.30, nej, den er 21.28. Publikum, hvad er klokken? 21.28. Okay. I har været væk i 2 timer. Trisha, også dig. Du har siddet væk. Stod og danset og sådan noget. Det var helt mærkeligt. Det er rigtigt. Jeg har hypnotiseret jer. Var I ikke god til det? Jo. Ja, hvad så? Hvordan føles det? Hvad siger du? Hvad? Jo. Hej. Ja. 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 I har været hypnose, og især. Hold nu kæft.
Så på en skala fra 1 til 10, hvor 10 er kanon, den fedeste hypnose oplevelse, hvordan var det? Hvad er det, du hedder? Du hedder Bjørn, et pjævs. Overhovedet. Jeg troede folk, de kaldte pjævs her engang. Overhovedet, det er bare Bjørn. Bare Bjørn. Hvad? Jeg tror ikke på mig, nej. Altså, jeg må sige, venstrene, jeg kaldte dig pjævs, så rejste op og gør sådan en. Nej. Jeg har det på video, mand. Alright, så okay. Jeg skal lige spørge noget. Ja, det er fordi, jeg tager fejl. Hvem har så været hypnose? Ikke nogen. Så der er ingenting, der giver mere. Kan I sværge på det? I har slet ikke været hypnose overhovedet. Jeg har ikke. Det kan du sværge på. Okay. Vil du sidde og rejse op? Fordi jeg har prøvet en fejl. Sorry, jeg har prøvet en fejl. Bare rejse op. Stå helt stille. Mærk balancen. Fødder ned på gulvet. Se, det er rigtigt. De har ikke været hypnose. Til gengæld så har de været i noget, der hedder trance. Og så kommer det hele til en, så ved man præcis, man går, hej Pjævs. Hvad så, Natasha? Nu kommer det hele sådan her. Sådan der. Ja, så ved du også, hvad du har været. Vildt, ikke? Mega. Prøv lige at sætte det ned i gang. Hey, prøv den, prøv den. Prøv lige at sætte det ned. Når røven rører stolen, så går jeg i ny trance igen. Bare sæt ned, værsgo. Når du rører hende derovre, så går du også i trance. Så, død. Så jeg er om en øjeblik, så slutter vi af her. Alle jer, der sidder her på scenen, prøv at lægge mærke til, at der sker noget helt fantastisk inde i hjernen på jer lige nu. Hver eneste gang, at I kommer i tanke om noget, I skal huske til noget vigtigt eller andet, eksamen, skole, arbejde, helt 3., 4. eller 5. Alt det, I nogensinde har lært, det kommer helt automatisk til jer. Som sådan en lille bøvs nede fra maven af, som en lille tanke af ting, der bare dukker op som et lyn for en klar himmel, så ved I tingene helt automatisk. Det er som det bare kommer ud igennem, at man bliver skrevet, sagt, gjort på en helt naturlig måde, uden I når at tænke over det. Alt det, I nogensinde lært, det kommer helt automatisk. Men gå ind et sted, hvor I før kan være, have været nervøs eller bange, eller være en lille en smule skræmt over de ting, der kommer til at ske, så går I direkte ind med selvtid, med power, med tilstedeværelse. I kan jo meget bedre se til og se frem på ting. Meget mere glæde, meget mere opmærksomhed, meget mere energi på alle de ting, I før holdt jer tilbage for. Prøv at mærke, hvor fantastisk I er inden I lige nu. Hvordan ting, der bare kommer som en lyn for dig, der har været venstre, når I skal bruge det. Hvordan selvtiden, der bare fuldstændig på plads, venstre, når I skal bruge det. Det bare kommer helt automatisk til jer. Mærk lige, hvor fedt det er. Prøv at tænke på noget, der før jeg kunne skræmme jer, I holdt jer tilbage, hvor I bare går direkte ind nu, med den selvtillid, med den energi, med den viden, med den power, det kan I. Og det bliver bedre og bedre for hver eneste dag. Hver eneste gang I trækker dig, hver eneste gang I hører over, hver eneste gang I tænker på det her, hver eneste gang I ser selv spejlet, så fordobles det, bliver stærkere og stærkere og stærkere. Og må jeg ved, når jeg tæller fra 1 til 5, så på tallet 5 er I fuldt til stede her i lokalet. Hvis en af dem, der er her i lokalet, kommer hen til at sige kanon show, så vil I simpelthen råbe alt, hvad I kan. Martin er ude med armen over hovedet her. Og det vil kun ske 3 gange, hvis der er nogen, der kommer hen til jer og siger kanon show, uanset hvem der er slet i det her lokale her. Og kun 3 gange, så vil I tage armen over hovedet og råbe Martin er ude, og det føles fantastisk, når I gør det. 1. Prøv at mærke, hvordan det hele kommer til at være på plads. 2. Mærke, hvor fantastisk det føles både at være med den energi, med den viden, I har, hvor fedt det må være at tage armen over hovedet, bare råbe alt, hvad man kan. 3. Husk på alle ting, der er sket, alle de fede, fantastiske, sjove ting. 4. Kom til stede. 5. Åbne øjnene er åbne. Øjnene der, og sæt jer op i stolene. Uanset om man ligger på gulvet og sidder op, og så bare sæt dig op i stolen. Nej, nej, det er nej. Super dejligt. Se, jeg kunne godt tænke mig, hvis nogen af jer har lyst, lige om et øjeblik, hvor jeg lykker, at jeg siger tak for i aften. Hvis nogen af jer har lyst til at lige sige, hvad I synes om showet her, eller noget andet, hvis I kigger på mit navn der, og søger det på Facebook, gå lige ind og skrive et par kommentarer derinde, sige thumbs up eller like eller noget andet, det er velkommen til. Jeg smider også et par små klip op fra i aften, hvis det er. Og ellers så må I gerne stille hen for det, og ind af kameraet herinde og sige, hvad I synes, det ville være super fedt. Jeg vil altid bruge nogle testimonier, så jeg skal bare lige høre, har I haft det sjovt? Yeah. Ja, det er fedt! Tak!
Ja. Ja.